kredsmandater, tillægsmandater, opstillingskredse og devisermetoder. Den måde, man i Danmark fordeler mandaterne til et folketingsvalg, er kompliceret. Når vi har sat vores kryds på stemmesedlen og puttet den i stemmeboksen, så går den mere detaljerede fordeling i gang. Der er 179 sæder eller mandater i Folketinget. To af dem er reserveret til Færøerne, og to er reserveret til Grønland. Det efterlader 175 pladser. 135 af de pladser er kredsmandater, som bliver fordelt med stemmer inden for de såkaldte storkredse. Og 40 er såkaldte tillægsmandater, som bliver fordelt med stemmer fra hele landet. Så vi har folketingsmedlemmer, der er valgt over hele Danmark, og også fra de forskellige partier. Man kan med fordel tænke på fordelingen af mandater i to etaper. Først fordeler man mandaterne på partierne, og derefter fordeler partierne mandaterne på de individuelle politikere. Lad os starte med den overordnede fordeling af mandaterne på partierne. Danmark er under et folketingsvalg delt op i opstillingskredse, storkredse og landsdele. Opstillingskreds er det geografiske område, hvor borgerne kan stemme. Selvom man stemmer fra en forholdsvis lille opstillingskreds, som for eksempel Sundby Øster på Amager, så kan man stemme på alle politikerne i hele storkredsen, i det her tilfælde Københavns storkreds. I Danmark er der 10 storkredse, og hver af dem får tildelt en andel af de 135 kredsmandater. Jamen, kredsmandaterne og tillægsmandaterne er fordelt på baggrund af befolkningstallet, vælgertallet ved seneste folketingsvalg og arealet gange 20. Inden for storkredsen fordeler man stemmerne ved den såkaldte dormske metode. Metoden bliver også kaldt en divisormodel, og i systemet som helhed bruger man forskellige former for lignende modeller med andre divisorer. Kort fortalt fungerer devisemodellerne som følger. Man ser på, hvilke parti, der har fået flest stemmer, tildeler dem et mandat og dividerer deres oprindelige stemmetal med en deviserække. Grunden til, at man overhovedet bruger en matematisk model eller formel, er, at man ellers vil ende med halve eller kvarte sæder. Som et eksempel på, hvordan den dornske metode fungerer i praksis, ser vi her på Østjyllands storkreds fra valget i 2015. Kredsen skulle tildele 18 kredsmandater. Første skridt er, at vi dividerer partiernes stemmetal med 1. Altså praktisk talt ser vi på, hvem der har fået flest stemmer. I det her tilfælde er det Socialdemokratiet. De får tildelt et mandat. Vi dividerer deres oprindelige stemmetal med 2, og så kigger vi igen på, hvem der er størst, og herefter gentages processen. Nu er det Dansk Folkeparti. De får et mandat, og deres stemmetal divideres med 2. Og så er det Venstres tur. Sådan fortsætter man, indtil alle mandaterne er fordelt. Herefter skal tillægsmandaterne fordeles. Tillægsmandaterne er til for at sikre en bedre afspejling af afgivende stemmer i forhold til pladser i Folketinget, og fordelingen af tillægsmandaterne sker ved at se på afgivende stemmer på landsplan. Men for overhovedet at være berettet til et tillægsmandat, skal man opfylde et af tre krav. Så de tre spærregrænser, som vi har i Danmark, det er for det første de 2%. Den anden er et kredsmandat. Og den tredje er, at man i 2 ud af 3 landsdele har fået et antal stemmer, der svarer til det, der i gennemsnit er givet til et mandat. For at fordele tillægsmandaterne dividerer man alle partiernes samlede stemmetal på landsplan med det samlede antal mandater, der skal fordeles, for at finde ud af, hvad et mandat koster. Ved valget i 2015 var det 19.925. Dette tal kaldes også for valgkvotienten. Denne valgkvotient divideres med partiernes stemmetal, hvilket angiver, hvor mange mandater hvert parti er berettet til på landsplan. I 2015 fik Socialdemokratiet 924.940 stemmer, hvilket giver dem 46,421 mandater. Her kan vi se, at tallene ender som decimaltal, og det løses i forbindelse med tillægsmandaterne med den såkaldte største brøk-metode. Først fordeles alle mandaterne i hele tal, det giver 171. Dermed mangler vi at fordele 4 mandater for at komme op på de 175. De 4 partier med de største brøker får de sidste 4 mandater. Herefter fratrækkes det antal kredsmandater, som partiet allerede er blevet tildelt, og så opnås antallet af tillægsmandater. Socialdemokraterne fik således 47 mandater minus 43 kredsmandater er lig med 4 tillægsmandater. For at finde ud af, hvilket landsdele og storkredse, som skal have tillægsmandaterne, bruger man de 2 tidligere nævnte devisermodeller, Saint-Légy og den danske model, men fremgangsmåden er den samme som den, der blev brugt ved den dornske metode. I disse beregninger tager man desuden højde for, hvor mange kredsmandater partierne allerede er blevet tildelt. Udregningerne er lange og ser sådan her ud. Nu ved vi, hvordan mandaterne skal fordeles på partierne, og så skal vi til at sætte navne på de enkelte mandater.
Her kommer det an på, hvordan partierne har valgt at opstille deres kandidater. Det er de personlige stemmetal, der er afgørende, men der er noget kan man sige, valgteknisk, eller partierne opstiller på forskellige måder, og det betyder, at de på forskellige vis får også en anden del af partiernes stemmer. Der er to overordnede måder at gøre det på, sideordnet eller kredsvis. Og den primære forskel mellem de to former er, hvordan de ikke-personlige stemmer, altså når folk blot sætter et kryds ud for partiet, bliver fordelt. Hvis vi tager den kredsvise først, den bliver brugt af færre partier. Ved kredsvis opstilling har hver opstillingskreds en kredskandidat, som får alle ikke-personlige stemmer i deres opstillingskreds. Kredsvis opstilling kan kombineres med en såkaldt partiliste, hvor partiet bestemmer, i hvilken rækkefølge resten af kandidaterne, med undtagelse af kredskandidaten, skal vælges. I den sideordnede opstilling, som de fleste partier bruger, tilfælder stemmer på partiet kandidaterne i forhold til deres personlige stemmetal. Det gælder dog ikke for den opstillingsform, der hedder personlige stemmer. Som noget nyt ved dette valg har partierne nogle forskellige valgmuligheder inden for den sideordnede opstilling. Der giver det mulighed for, at partierne nominerer en kandidat, altså så opstiller sideordnet og nominerer en kandidat. Men det giver også mulighed for, at resten af kandidaterne ikke bare er opstillet alfabetisk, men opstillet i en rækkefølge, som partierne bestemmer. Stemmer, der er afgivet på partiet, bliver fordelt på politikerne med såkaldt relativ vægt. Det er jo bare at lægge relativ vægt, som man siger. Den andel af de personlige stemmer, man får, den andel får man også af partiets stemmer. Til sidst rangeres alle kandidaterne efter det samlede antal stemmer. Her kan man godt operere med decimaltal, da mandaterne allerede er fordelt, og det er hvilket nummer i rækken man kommer, der har betydning. Dermed er kandidaterne fundet. Det vigtigste er, at på landsdækkende niveau har vi et meget proportionelt system i Danmark. Altså, der er høj grad af overensstemmelse med den andel af stemmerne, partierne får, og den andel af mandater, de får. Fra kryds i stemmeboksen til plads i Folketinget. Vil du se, hvem du deler holdning med, og hvem du kan stemme på, så gå ind på altinget.dk/kandidater og tag Altingets kandidattest.